Sådan. Så bliver der åbnet for vandet, og der kommer bare vand. Det er lige til at få morgendukkerne af. Så. Thomas på noget vand, ikke også, Emilie? Se, der er mange mennesker, der skal se Thomas her. Ja. Så kører han. Så kører han en tur. Han er 5 år, mangler sin morfar Sten. Han er i infotelt. Hvad? Medalje. Se, hvor han fanger.
kører det til 8. Og eftersom jeg lige er ankommet, så starter vi nu til 8. Så siger I alle sammen, hvad I hedder, og så ved jeg, hvad I hedder. Skal vi gøre det på den måde? Jeg siger 1, 2, 3. Lad mig høre. Jamen, se for søren da. Nu ved jeg, hvad I hedder, og I ved, hvad jeg hedder. Så er det jo noget så vildt. Men så skal jeg lige spørge jer. Er der nogen af jer, der ved, hvad Thomas' to vogne hedder? De vogne, han elsker at køre med. Hvad siger du? Se, I ved jo en hel masse om Thomas. Derhenne holder den. Det er hele. Det er helt vildt for at blokke. Vi har vundet. Kun må få tre
små spande med lakrids, for så har vi ondt i maven. Vi kan ikke have Thomas køre rundt her i dag med ondt i maven. Det er om bagved, det kan da ikke være rigtigt. Thomas, rolig, rolig, rolig. Der må... Ja, jeg ved det. Du er meget bare... Nej, Thomas er bange for spøgelser. Jeg ved det godt. Nej, hvad sker der? Det er spøgelser, det er lige det. Undskyld, Thomas. Vi vil bare lave lidt sjov med dig. Nå, det var nogen, der ville lave sjov med Thomas. Okay. Kalle på Thomas, lige så højt I kan, der skal I sige, ja, Thomas kommer hjælp. Er I med på den alle sammen? Godt. 1, 2, 3. Jeg var lige ved at tro, at han ikke kunne høre det. Vi prøver en gang til. Rigtig højt. Ja. Jeg tror, han svarede dernede. Det gjorde han. Diesel er 3 gange stærkere end Thomas. Thomas, Thomas, Thomas! Kom nu alle sammen! Rigtig højt, højere! Thomas kan ikke høre det! Hej, Thomas. Nej, nej, nej.